Der er krisestemning i DSB denne her uge, efter at statsbanerne tabte en licitation om togdriften i Vestjylland. Man afviser os på et forkert grundlag, udtalte bestyrelsesformand Knud Heinesen. Halvdelen af vores tilbud er bare ikke kommet frem til Trafikministeriet endnu, på grund af signalproblemer. Hos DSB der er man mildt sagt forundret over Trafikministeriets påstand om, at tilbuddet det var for billigt. Vi rammer brevet ind, så snart vi er færdige med at grine, udtaler en anonym lokofører. Men licitationen, som blev vundet af det engelske transportselskab Arriva, som allerede har store erfaringer inden for rutebilsdrift på Nordfyn, vandt i et snært kapløb med et tredje transportselskab, som ikke har fået nær den samme mediebevågenhed. Vi har fået fingre i udbudsvideoen fra transportselskabet Arriva. Goddag, danske stat og dygtig trafikminister Flemming Hansen. Vi fra Arriva skal klart vinde udlicitering, for vi er vant til at køre det tyndt befolkede område i Mexico, så vi også kan køre tyndt befolkede område i Jylland. En bunderøv er en bunderøv, uanset hvor i verden den kommer. Arriva! Vi har et helt andet afgangssignal. Vi har et meget kontant personaleprofil. Vi har også medarbejdermanual, gør vores service ind over hele verden. Der må jeg se, går der billetter. Og vi benytter os af allermest moderne karakasteknik. Arriba! Arriba tilbyder ondikøbet service via kioskfunktion, selv på kort strækning. Kaffe? Ja, tak. Kaffen vil være stærk. Ja tak, meget stærk. La cucaracha, la cucaracha. Da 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 da. La cucaracha, la cucaracha. Jeg forstår ikke, hvordan danske stat og meget dygtig trafikminister Flemming Hansen kan overse tilbud for Arriva. Vi kører heller ikke efter timeplan. Meget stærk kaffe.